Velkommen til en helt særlig dag. Alle Koldings borgere var inviteret, da Kolding Bibliotek fejrede sin 10-års fødselsdag. Og det var en rigtig fødselsdag. Her var både taler, sange, kaffe og ja, rigeligt med kage. Jeg må sige, at jeg er faktisk overvældet over så mange, der kommer og vil være med og fejre Kolding Bibliotek. Det er utroligt dejligt og også overraskende. Der var masser af mennesker dengang, det blev indviet. Der var jeg også selv. Og så tænker man, kommer de igen? Selvfølgelig ikke alle sammen de samme, men der var faktisk en hel del, der kom igen, som også var der dengang. Så det er skønt, herligt. Da biblioteket slog dørene op for 10 år siden, var det med tanken om at skabe nye standarder for biblioteker i Danmark. Et sted, man kunne være stolt af. Og så må vi jo bare sige, at sådan helt overordnet set, at bibliotek med det format, som det har, når man kommer ind og oplever det, det betyder jo også, at noget for Koldings renommé, noget for vores egen stolthed, men også gæsters udefra stolthed over, at det var da godt nok et fantastisk bibliotek, og sådan et må vi da også have, hvilket andre jo ikke har i Danmark endnu. Med et nyt bibliotek fulgte også nye måder at tænke bibliotek på. Vi startede lidt med klassisk, ikke også det, man siger, sådan kulturel dannelse arbejder man jo med i bibliotekerne, og så kom vi hele den æra, der startede med stedet her, det er det, man kunne kalde digital dannelse, synes jeg, og som vi jo stadigvæk arbejder en hel del med. Det, der kommer til i senere år, det er egentlig det, man kunne kalde social dannelse, hvor vi arbejder med fællesskaber og byder rummet til for hvem, der har lyst til at bruge det. Og vi indtræder i en rolle, hvor vi faciliterer de her møder mellem mennesker. Så sådan kan du egentlig trække en linje i udviklingen af bibliotekerne generelt også her i Kolding. De senere års digitale udvikling har betydet tilbagegang på de fysiske udlån. Men besøgstallene på biblioteket, de er de samme. Altså sådan over de sidste 5 år, har der været ovenikøbet en lidt opadgående kurve i besøgstal. Og så er det, man tænker, jamen, hvad vil de så med biblioteket, alle de her mennesker? Og det er jo sådan noget, vi går rundt og kigger lidt på til daglig. Og det er jo interessant at se, hvordan mange altså egentlig benytter det som et slags mødested, ikke? Man sætter hinanden stævne på biblioteket, og vi har jo også en rigtig stor del studerende her i byen, der sådan, og mange af dem, de har faktisk også deres faste gang her på biblioteket. De kan ikke nøjes med universitetsbygningen og så videre der sådan. Så vi har et eller andet magisk her, og det er jo mødestedet. Altså man kan jo egentlig sige, at det er det moderne forsamlingshus. Da den værste fødselsdagsrus havde lagt sig, var det tid til at evaluere. Bibliotekschefen mente, at biblioteket havde stået sin prøve. Ej, det synes jeg, man må sige. Jeg synes, vi har bestået i dag, ikke? Men vi skal selvfølgelig holde fast og holde ved det, vi siger, vi gerne vil. Nemlig at blive ved med at finde nye samarbejdspartnere, som kan påvirke os og hjælpe os til at gøre os umage, som jeg også, jeg tror, jeg sagde før. Altså, vi skal udfordre os selv, så vi skal bevæge os nye retninger, ikke? I dag har vi også sagt velkommen til Virksomhedsporten, vores nye samarbejdspartner, der arbejder med socialøkonomi. Vi skal være åbne for alle mulige samarbejdspartnere, også nogle, vi ikke kender så meget. Det kunne være Cityforeningen, hvor vi faktisk har lavet nogle fine ting med her på det seneste. Mere af sådan noget vil man komme til at opleve her.